Nimtofte ligger midt i den smukke og afvekslende natur på Djursland, centralt og tæt på Aarhus. Her bor 600 indbyggere. Og ja, det er en lille by, men her er både institutioner, friskole, lægehus, erhverv og masser af aktiviteter. På byens torv er der gode indkøbsmuligheder i vores aktive Brugs. Hvis du vil have nem og hurtig mad, er der også både café og pizzeria. Nimtofte er fyldt med skønne naturområder til hygge og samvær, og hvor forskellige interesser mødes. Her er et valg af forskellige fritidsaktiviteter, som vandre- og cykelruter. Området er også et godt sted at stifte familie og vokse op i. Byen har dagplejere, og børnehuset Solbærkrogen har både vuggestue og børnehave. Lige fra jeg blev født, har jeg været lille. Børnehuset ligger på et stort naturareal lige over for skolen. Byens skole er Midtdjurs Friskole. Her er plads til dit barn. I skolen går faglighed og fællesskab hånd i hånd. Der bliver undervist med tidlig sprogindlæring, bevægelse og kreativitet i små hold. Der er hele tiden fokus på nærvær og tryghed. I skolens udeområde går børnene på opdagelse i naturen, bliver undervist, eksperimenterer og laver mad over bål. Der er også SFO og klub. Nimtofte har et rigt foreningsliv med aktiviteter for alle aldre. Gymnastik, parkourtræning og volleyball. Aktiviteterne danner rammer og mange hyggelige timer. Torsdagsklubben er for børn mellem 7 og 14. Forældrene skiftes til at hygge med børnene, selvfølgelig helt frivilligt. Billard- og dartklubben er lige med et godt klubliv. Der er stort set medlemmer i klubben hver eneste aften. Ude i det fri har Nimtofte en meget besøgt mountainbikebane med udfordringer for alle. Nimtoftes gamle mejeri er godt i gang med at blive lavet om til byens nye kulturhus. Et samlingssted, hvor kulturen blomstrer med arrangementer, oplevelser og fællesspisning. Her sker der næsten altid noget nyt, ikke mindst med stedet. Frivillige er i fuld gang med at sætte de næsten 100 år gamle lokaler i stand. Det smukke naturområde omkring Lybker Golf Resort er en perfekt ramme om familiens afslapning med gå- og cykelture i området. Et af Danmarks bedste golfanlæg med wellness, fitness og subtropisk badeland. Lige ved siden af ligger et sted, som de fleste nok kender, Djurs Sommerland. Nordens største sommerland med over 60 sjove forlystelser for hele familien. Måske er Nimtofte også noget for dig, der gerne vil flytte tæt på naturen, men samtidig bo centralt i forhold til Aarhus, Grenaa og Randers. Arbejder du i en af de 3 byer, er der ikke meget mere end 30 minutter på job, og kun 6 km til letbanen til Grenaa og Aarhus. Skal du længere ud i den store verden, ligger Aarhus Lufthavn også tæt på. Og vigtigt for et moderne familieliv, her er lynhurtigt 100 megabit fibernet og 4G-dækning. Langt rigeligt til en effektiv og driftssikker hjemmearbejdsplads. Kig forbi og husk, at her bygger eller køber man dobbelt så meget hus til halvt så mange penge. Nimtofte er altså mulighedernes by. Et dejligt sted, synes vi da selv.